we rowdy. Shout to all my boss boys. Shout to all my boss boys. We rowdy. Shout to all my boss boys. Shout to all my boss boys. We rowdy. Shout to all my boss boys. Shout to all my boss. Klip dem alle! Jeg skal ned! Magnus! Oh, fucking bitch! Fucking bitch! Your friend has a fucking ban! Fuck! Han er en fucking broken ass champion! Jeg er ligeglad med folk siger, han er fucking dum! Jamen altså, det var ikke de samme ting der, Oscar. Jo, men der ligger fucking mange ting bare... Ja, helt nå. Altså, jeg tror ikke, jeg skal være med mere. Jeg bliver dolket! Det er ikke fedt. Jeppe sagde, jeg er i stykker. Bare, jeg rammer ham! Jeg rammer ham, du kan fire os! Skal vi bare troll, eller hvad er det, vi siger? Hold din kæft. Hvad fanden tror du, det er, mand? Nu skal jeg i hvert fald lige have lyd på spillet. Ej, hvad fuck! Nu venter han på sig en, så han kan få et one-shot. Så, nu kan jeg godt forlade basen. Nu one-shotter han 6. Det vil jeg godt se. Han foldede. Man kan få boost, hvis man trykker på F. For boost. Du får boost, hvis du trykker på F. Gør man? Så jeg er heal the work. Røven går der nu. Hvad var det, der var så sjovt der? Det er ikke worth det egentlig. Jo, det er det. Svin nummer 1. How old is your mother? My mother is good, how are you? What? What's your? How old mother? How old mom? My mom is good, I said. How many years is she? 40. 40. Kom ind! Kom ind! Jeg tog... Nej, du skal ikke lukke døren i fjeset på mig! Magnus! Her ved jeg ikke, om jeg gerne vil med. Hvem får ved at skubbe Jens for? Nej, og skal nu følge med. Der er ham der med 4 arme hernede. Nej, men nu døde jeg. Nej. Jeg ved ikke... Nej, jeg er død! Det var da ikke her, vi kom ind. Nå, det var fandme godt set. Du døde små. Hej, hovedet! Hej. Nej! Okay, du kommer selv ned og henter mig. Ej. Der er en, der skal ned og samle mig op. Hold nu din kæft! Jeppe! Ja, hvad så din store narsager? Jamen, jeg kan ikke gøre noget! Jeg bliver invaded 24/7!
Hvad? Peter! Peter! Hvem skal der være? Holy nine, Mokos. Det ligner Mads. Hvad? No. Stop. Jeg har ikke langt hår mere, mand. Du violater ham. Nej! Stop. Computer. De var dårlige. Det virker. Altså, det her det er måden, drenge. Det er den danske metode. Mig.